Man er jo altid lidt nervøs, når man skal første gang et sted hen. Det første personalemøde, hvor man skal præsentere sig selv. Altså, det gav da et sus i kroppen. Altså, der var mange ting, der kører op i hovedet. Duften af kaffe. Når folk retter sig i stolene, det er sådan en træls knirken. Alle de der små detaljer, der lige pludselig kommer frem, fordi nu er man jo på. Altså, det var det, vi bruger praktikkerne til. Det var at komme ud og prøve ting og udfordre os selv. Det hedder Nikolaj. Og jeg studerede pædagog, og det er social speciallinjen. Jeg var praktik nede i Hadsund på botilbud for voksenhandicappede. Der var jeg rimelig prøvet i, at der var noget personlig pleje. Det har jeg ikke arbejdet så meget med, så det var lidt en udfordring. Det gik fint, og jeg har været meget glad for at være der. Altså, der er en masse tilbud på SN og fordele, og hvis man egentlig gider at byde sig og selv række hånden op og tage kontakt, så er der altid hjælp at hente. Så jeg har også været typen, der har tænkt, at teori, det jo ikke var nødvendigt. Altså det der med en uddannelse, hvorfor det, når man bare kan arbejde og så lære tingene på den måde. Men tag uddannelsen, fordi det giver så meget mere. Så selvom man står og tænker, at man kan det hele, så bliver du kun klogere på dig selv og de mennesker, du arbejder med. Det her med at koble praksis på teorien, det er en mega fed oplevelse.